Hej derude, Martin Davidsen her fra Stemmer for Ådalen. Om bag ved mig, der kan I se et billede af gode gamle Odense Stadion. Og det er jo sådan, det sådan set stadigvæk ser ud, selvom det billede her er mange år gammelt. Der er ikke sket ret meget ved Odense Stadion, siden det blev bygget i slutningen af 90'erne. Men i dag, der sætter vi fokus på udviklingen af Odense Stadion. Det gør vi i en ny podcast fra Stemmer for Ådalen, så gå ind i jeres podcast feed og find den her special om sagaen om Odense Stadion, som jeg har kaldt den. Vi har talt med en masse forskellige folk, der har både indsigt i og holdninger til følelser omkring Odense Stadion og prøve at belyse det her stadion fra forskellige områder. Hvad er der galt? Hvad kan der gøres? Hvad er tidshorisonten? Der er mange spændende perspektiver, og det undersøger vi altså i den her podcast her. Det kan vi gøre, fordi vi har tømrerfirmaet JM som partner på 2-månedlige specials. Tak til tømrerfirmaet JM. Og så tak til alle jer, der støtter os på Klub SFO. Der er over 180 nu, der er medlemmer af Klub SFO, så vi er tæt på de 200. Lad os lige få det næste med. Det er ind på obstemmer.dk/støt, eller i det link, der også er under den her video her. Og man kan bare sige, at der er mange gode fordele med at være medlem af Klub SFO. Dem, der er medlem allerede nu, de har for længst fået en mail om, at den her podcast her, den er ude. Så tak til alle jer, og hop ind på obstemmer.dk. Podcasten ligger klar, og have en god dag.